Hvad vil det sige at være en rigtig helt? For de fleste er det nok at være stærk og modig. Er superkræfter og en sej dragt. Men jo nemmere det bliver at være middelalderens beskytter, jo sværere bliver det bare at være Pelle Nørmand. Grønkålstips. Det her er Christian. Han er lige startet. Piger som Ida falder bare for sådan en fyre som dig, Pelle. Du er bare lidt for... almindelig. Almindelig. Det dufter af vanilje. Hvad? Det er dig, der har en date med Amboy, er det ikke? Jo. Måske er det bare nogen, der har fundet på for at få opmærksomhed. Jeg vil have, at du fortæller mig, hvordan jeg får ram på Amboy. Jeg hader ham! Pissemyre. Jeg troede, Loppen var min ærkefjende. Det er han ikke. Du sagde, hun ville gøre Ida for trøv. Ida! Kommer i biografen første juledag. Hent den nye Amboy-app nu i App Store og Google Play.